Hvad laver I to? Og det bliver pyntet juletræ. Vi har haft Carla nu i 3-4 dage. Ja, jeg kan snart ikke finde noget dagene. Det er onsdag dag, ikke? Og vi fik Carla i lørdags. Hvad laver I? Leger I to sammen? Hvad? Er I blevet så gode venner? Det er også sødt. Er du sød ved hende, Bianca? Er Carla sød? Åh, bider hun dig i poten? Åh. Bider hun lidt i dig, hva'? Stille og rolig, Bianca. Bianca? Bianca? Stille og rolig ved hende. Ikke? Hun er bare en lille pige på 9 uger. Bianca? Bianca? Stille og rolig. Stille og rolig. Eh, jeg ved godt, du vil lege med hende. Hun er en lille valp. Bianca? Eh, stille og rolig. Stille og rolig ved Carla. Jeg ved godt, du vil lege med hende. Du leger lidt for voldsomt. Eh, du leger lidt for voldsomt. Nå. Åh, nej, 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 du må ikke puffe hende så voldsomt. Bianca, Bianca. Men puffer hende ikke så voldsomt. Bianca, stille og rolig. Eh? Hvad er det der? Skal ikke have noget, hun kan sluge, vel? Nej. Se, der er en lille bold. Nå. Hvad, Carla? Åh, nu kommer Maja Sofia. Nu kommer Maja Sofia lige pludselig ind. Jamen, Sofie, jeg er lige ved at optage Carla og Bianca, ikke? Mm-hmm. Og de leger sammen. Men Carla bider lidt Bianca. Ja, fordi hun er legesyg. Og Bianca er nogle gange lidt for voldsom. Ups. Hvad er det? Er de søde, Sofie? Hvad siger du, Amalie? Mor, man går så slik. Du må lige stoppe. Nej, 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 nej. Prøv lige at høre.